Det du ser her er en naturskov. Kendetegnet ved en naturskov er, at de væltede træer ikke bliver fjernet. Og at træerne ikke er blevet sået af mennesker. Det kaldes også for en urørt skov, hvilket vil sige, at skoven ofte ser rodet ud. Træerne i en naturskov forplanter sig selv i modsætning til en produktionsskov. En produktionsskov er en menneskeskabt skov, skabt med det formål at lave møbler af træerne. Der findes også en naturnær skov. De er også menneskeskabte, men ikke skabt til at lave møbler af træerne. De er skabt til, at man f.eks. kan holde en picnic i skoven eller gå en tur. Selvom menneskene planter nationalskove, er det vigtigt, at man planter de rigtige træer. Ellers kan det skade fødenettet. Denne videos titel er Sjælden optagelse af forsvundet naturskov, hvilket er et tegn på, at menneskene er i gang med at udrydde naturskovene. Dette er uheldigt, da der til sidst ikke vil være nogen naturskov tilbage.